Der kommer ikke til at være de her kædeudskiftninger, som vi har set i nogle af de forrige træningskampe. Nu er parolen lidt ligesom i en turneringskamp, og vi har fået sat kampen i gang nu her med. Der skaber, hvis de andre de pisser igennem i den anden, så er det ikke... Så er der ikke stor værdi i det. Og her ser vi så for første gang en dødbold for HamKam, og det skaber lidt, lidt ballade nede ude ved feltet, hvor man ikke helt får afviklet situationen. Fine ude ved kombinationer, men intet frispark til OB og smarte ting frem her, melker vi den. Det er ikke dumt, det der OB. Godt spillet. Rigtig fint, og det er noget af det, som vi ikke så så meget for OB. Et par OB-spillere, der er fanget lidt ud af positionen. Måske ikke verdens bedste clearing for Kasper Jørgensen. Uha. Og et forsøg på et saksespark. Og nu synes jeg da for alvor, at vi kan se, at HamKam de er blevet presset ned i... Nej, de sidste 2-3 minutter, der har det godt nok været. Nu scorer de. Nej. Godt gået ud af Markus Sandberg der igen for fat i... Billet i Deji. Der ser vi så et potentielt farligt boldtab og en af de her omstillinger. Det er jo topscorer. Ja, Kirkevold, men han rammer det bord, men... Det var ikke, altså, det var simpelthen tjusk og så videre. Det synes jeg ikke var rigtig godt. Tillander, der kommer godt op til et indlæg fra Younis Bakis. Og Melker Vidal, der spænder buner. Og på tryk af. Det var det, vi kan kalde et meget kvalificeret forsøg for Vidar Jonsson. Men det er jo fornuftigt. Det er godt tænkt. Ja. Fordi det er en aflevering fra Milka Vidal, vi jo lige ser her. Hvor at Jonas Bakis bliver sat godt op og kan prøve at... her så er der en kæmpe chance til Milka Vidal, som han... burde have scoret på. God fod. Ja, fin løsning, de finder her. Og Vidal, der forsøger at tippe bolden ind. Godt genpres af. At Daniel Lasker, Jibril Adidachi, der lige pludselig sætter turboen til. Nu står de nærmest i kø, og vi finder det. Og her ser vi så en scoring fra Younis Bakis. Fin flad afslutning, der smyrer sig ind i det korte hjørne. Så altså efter 43 minutter bringer OB sig på 1-0 ved Younis Bakis. I Norge igennem en lang stykke tid. Det må man sige. Trives jo derop. Og ikke offside på Mawa, der... Uha. Og her får vi simpelthen... en hurtig udligning fra HamKam. Vi kan da godt diskutere om OB-forsvaret, som stadigvæk var mentalt var inde i omklædningsrummet. Det er så ikke specielt. Der bliver virkelig spillet frisk til, og igen får man sat et godt angreb op. Og Kirkevold, der forsøger sig her. Han vil i hvert fald gerne have bolden, det kan vi høre her. Så. Godt taget. Og der er mål. Det får vi. Vi får simpelthen en scoring, og det var vel Younis Bakis, der mere eller mindre skal noteres for den scoring, eller? Han står godt dernede. Han holder faktisk lige øje med linje i vugten. Han står godt. Han stod helt nede, så... Og igen en fin afslutning for Melker Vidal og Oliver Rosa ind omkring. Vel det mest overraskende ikke salg, der har været. Ja, det er en god udsigt. Fra Nordic Bet, fra Nordic Bet Ligaen. God vending fra Jibril Adidechi, men afslutningen fra Mathias Jørgensen savler lidt saft og kraft. Både det svenske og norske marked er jo stadigvæk åbent, så der kan ske noget her, hvor vi ser første omgang til lander, der kommer godt ind, og så... Og det bliver godt.
en halvfarlig afslutning. Så er det så Malte Højholdt, der afviser lidt norsk modstand. Nu er det godt spillet. Ja, rigtig godt. Skulle han måske have spillet den? Jeg ved ikke, om han bliver publikums yndling, men han bliver i hvert fald en publikum godt vil... Og her vi ser ham så også sparke på mål her. Betalt for at komme ind og se, altså han kan nogle ting på egen hånd. Jeg tror godt, vi kan sige, at intentionen er, at han skulle gerne kunne spille sig til noget nede i Kolding. Ja, altså han får jo chancen på at vise sig i et år nede i Kolding under Wigmans vinger, og så kan man sige... Horsens er jo lidt spørgsmålstegn lige nu med mange, ekstremt mange ind og ud. Det må man sige. Det. Så det er vel en opbygning til sommer, de kigger på lige nu. Ja, hvor vi ser Tillander, der har listet sig med frem i feltet. Og med det så takker vi altså af. Tak for, at du så med. Og vi kan konstatere, at AaB vandt 2-1 her i generalprøven mod HamKam. Julius Parkis, det var sidste testkamp. En 2-1-sejr over HamKam. Hvilken fornemmelse går I ind til sæsonen med nu? Jo, men det er klart, det er dejligt at vinde den sidste test, inden det går løs på lørdag mod Sønderjyske. Selvfølgelig er der nogle ting, vi stadig kan forbedre fra kampen i dag, men jeg synes, vi har rykket os meget i den her opstart. Og har fået nogle gode resultater, selvom der har været træningskamp, og fået nogle gode resultater mod nogle gode modstandere. Så det tegner rigtig godt, og jeg glæder mig rigtig meget til sæsonstart. Jeg synes, det var en lærerig kamp. Det var en ekstremt god motstander i det fysiska spelet och sättet de fick press på sina fasta situationer. Och spelet i och kring boxen var extremt utmanande, vilket var väldigt, väldigt positivt. Jag förväntar mig att vi kommer möta liknande motståndare några gånger här under förra året. Så att det var väldigt positivt. Jag syns vårat spel såg i mångt och mycket väldigt gott ut. Jag syns vi... har kontroll större delen av kampen och vi spelar i tempo som gör att vi skapar målchanser mot ett väldigt lågt 5-4-1 försvar som är svårt, men jag syns vi finner lösningar. Det är små detaljer som vi förändrar och får lite mer tryck under första halvlek. Sen startar vi andra halvlek skit och tar emot ett mål 1-1 efter 30 sekunder. Det är någonting vi ska kika på, som det får inte ske. Men sen syns jag vi kommer in efter en 15 minuter i andra halvlek och får tryck på dem igen, och jag syns vi bör väl kunna ha gjort något mer mål. Och du släpper här fram två mål i den sista kamp innan premiären på lördag i nästa uge. Vad ger det för dig? Ja, men det är klart, jag har något självtillit med i bagagen till säsongen går igång nu. Både som hold och personligt har vi haft en god uppstart. Så jag gläder mig bara till att det ska spelas som poäng igen. Det blir lite sjovare. Nej, det glädjer mig att vi ska starta igen. Det har varit en lång försäsong och idag är det heldigvis lite solsken. Så att, jag syns det ska bli fantastiskt att starta upp igen och komma ut på Portland Park med alla fans och få göra saker och ting tillsammans. Så att, det ska bli dejligt. Och hur blir det att komma igång i nästa uge mot Sønderjyske? Ah, det blir fantastiskt. Det är det vi har löpt i snart 6 uger här i kulden för att vara klar till. Jag känner mig klar och jag syns holdet känner sig klar, så det blir otroligt fantastiskt att spela igenom poäng och kunna spela för en fans på stadion. Det blir fantastiskt.